En dag jeg er på arbejde i Matas, kommer en mor og en søn ind for at få noget hjælp til sønens hudproblemer. Sønnen har uren hud, og jeg introducerer ham for Superfood-serien i Boutique, og de får at prøve med hjem. Allerede en eller to dage efter kommer de tilbage og fortæller mig, at det har hjulpet, og de køber hele serien med hjem. Min begejstring for Boutique Pacifiks produkter har smittet af på mine kollegaer, som gør, at de også sælger flere af Boutiques produkter og selv får gode kundehistorier.